Jeg har deltaget i Summer Science Camp i 2 år og vinter i 1 år. Jeg vender tilbage, fordi jeg synes, det er et godt sammenhold og masser af gode lektioner, som for eksempel abduktionen herover. Det er jeg meget interesseret i. Det sociale, det betyder stort set det hele. Og der kan man virkelig føle sig hjemme, og der er masser, alle er samme bås jo. Så vi er meget accepterende. I dag, der har jeg lært noget om, hvordan man går til et gerningssted i en undersøgelse. Jeg har også fået genopfrisket nogle ting om den menneskelige anatomi. Jeg glæder mig først og fremmest til i dag at komme ud og svømme. Det er altid sjovt at gøre sammen med de andre. Men jeg har også set meget frem til at skære i organer. Det er der nogen, der tænker, det er klamt. Men alt det, vi laver her, det er rigtig sjovt. Og jeg glæder mig også til at lave cola. Det skal jeg også på torsdag.